Jo, alle sammen, vi er tilbage igen med Road to Glory. I dag der køber vi en kæmpe, kæmpe spiller, der koster over 100k, og så skal vi se på de første 10 kampe i forhold til VL. Køber vi bare Kyle Walker, gemmer Connor Bradley til et andet tidspunkt, og så spiller vi bare med det her. Koster han stadig 100k? Hvorfor er Walker steget så meget i pris? 120 koster han nu. Får vi i hvert fald Walker her. Problemet er, at der er ikke nogen gode venstrebacks, hverken fra brasilianere eller den saudiarabiske eller Premier League. Der er jo ikke nogen gode. Så skal bare det bliver sådan her, og så skifter vi Telles ud med enten Nuno Mendes eller Hakimi. Men er han god nok til at bruge et 84 rated hold? Han får bare kun én kemi, så det kommer altså ikke til at ske. Vi kører med Telles, og vi skal nok huske at skifte ham ud. Og hvad siger vi til modstanderen Pup? Bundesliga. Ham slår vi. Bum! Darwin Nunez 1-0. Wow, hvordan lavede han sådan en chip? Det var et virkelig godt chip. Okay, Carl Walker er en klump med bolden nu. Skal jeg altså lige prøve at koncentrere mig lidt her. Et eller andet hold, så skulle han give mig 1500 kroner. Og det gjorde vi så. Hvorfor er det, jeg sidder og struggler her i kamp 1? Hvorfor er det ikke bare skyder kort? Du spiller så tørt, bro. Du laver ikke noget jo. Der var den Neymar. Tak. I et forkert format, og ikke bare sådan lidt forkert, men sådan, det kunne ikke lade sig gøre at optage videoen. Fedt, så misser jeg et mål. Nice. Det var Neymar, der scorede, hvis I skulle være interesseret. Er folk bare blevet til det der, eller hvad? Hvor de ikke gider styre deres forspiller mere? Nej. Men endnu en kasse. Nogle gange kan det bare betale sig at sidde og spille som en eller anden 12-årig. Altså, det må man sige. Amperen, det var egentlig ikke, fordi der var noget galt med hans mål. Det var egentlig mere det der med, at han bare står, parkerer bussen og håber på at få nogle kontrachancer. Det var sgu egentlig ikke, fordi det var et dårligt mål, han scorede. Det var sgu fint. Altså, hvis jeg spillede forsvar, ligesom han gjorde, så ville han ikke kunne komme over midten, tror jeg. Nej. Men sådan er det bare altid med folk og meta, altså. Alle folk vil jo bare gerne score på den måde, der er nemmest. De tænker ikke så meget på at have det sjovt. Sådan er det bare. Sådan tror jeg for altid, det vil være. Godt, vi kan score sådan nogle mål der. Darwin Punjes. Det er også derfor, at 90% af dem, du møder, de sidder ikke og laver andet end det der med R1. Altså R1 dribling. Han har Luis Dia, eller Ruben Dia, sådan her. Neymar, med endnu et mål. Okay. Ah! Så går den heller ikke længere. Den går ud til jer, den her, gutter. Den går ud til jer, der hader Talisca. Ja, sorry til min modstander. Det var altså ikke til ham. Det var til jer ude i chatten. Jer, der hater på Talisca. Baffel. Og rødt går den nok også. Boom! Det bliver en lang kamp, det her, boys. En mand i overtal fører 3-0, og han quitter altså ikke. Jeg tænker jo altid over, havde jeg været et andet sted end i Karlslunde den dag, hvor jeg blev knæskadet, så var jeg ikke blevet knæskadet, men det kan man jo ikke sige. Møder Van Dijk i alle kampe. Prøv lige at overveje Alex Telles. Altså lad nu være med det. Okay. Det er suspekt ham. Alt hvad jeg vil. Specielt sammen med, at han scorer nu. Spist. Åh, det ved jeg sgu ikke, det må det her. Jeg går sgu egentlig bare efter at vinde alle kampe, og så må vi jo se, hvordan det går. Jeg tryharder ikke lige så meget som de andre år, fordi jeg også gerne vil fokusere på at lave noget content og sådan noget til videoerne, jeg optager samtidig. Men jeg håber for rewardsens skyld, at vi får noget godt. Guld! No way. Prøv at se, hvem han styrer. Hvorfor styrer han for dig i den der situation? Det er fandme til gengæld godt spillet. Darwin Nunez 2-0. Kom on. Han burde ikke være i den her kamp mere. Ham her. Så i det der. Der var Nelle. Eller hvad? Så var der ikke Nelle der, eller hvad? Det er så sygt ud, synes jeg. Prøv for, at der er nogen, der lige kommer med frem. Det der, det er klasse. Og så lige til Neymar her. Åbenbart ikke. Boom! Ej, det er altså godt spillet. Det var slet ikke meningen, det der. Boom, Darwin 2-0. Giv os nu nogle quits, boys. We need those quits. Bogstaveligt talt, alle har Van Dijk. Ham her, han har Callum Wilson, det nye kort der på toppen her. Men han har simpelthen stadig Van Dijk. Okay, sygt mål. Hvordan har alle Van Dijk? Fordi jeg lige pludselig skulle streame her, men jeg redigerer den senere i aften. Darwin!
Nej, en feberredning. Så går den altså ikke længere. Nemacito. Taliska. Og I kender Taliskas jubelsing, gutter. I kender den. Hvorfor får jeg ikke lov til at vise den? Hvorfor kan jeg ikke score? Hvorfor kan jeg ikke score, chat? Når jeg er færdig med at spille med Neymar, så skal jeg prøve... Hvad hedder han? Rashford. Jo Pedro eller Salah? Let's go, Neymar! Jeg tror, jeg vil gå med Pedro, hvis det er Salahs guldkort, vi snakker. Så quitter han med 7 minutter tilbage. Jeg kan ikke mere. Men vi ved jo også, at spillet udvikler sig hele tiden. Jeg tror også, snart den nye patch kommer. Det er Taliska, I kender jubelscenen, venner. Jeg kan se, at det er en med et FCK-logo. Fuck, det kunne egentlig være fedt, hvis man kunne det. Når man havde et ultimate team, ikke? Og det har vi jo alle sammen. Hvis man kunne assigne forskellige jubelscener til alle ens spillere, sådan at de bare gjorde det på kryds. I stedet for, at det var den, som de, altså som EA har assignet, men at man selv kunne. Der sker et eller andet med mit forsvar i den her kamp. Jeg ved ikke, om jeg bare er dårlig. Øj, den er tæt på red. No way. Der var den Neymar, come on, vigtigt. Wow, hvor er det irriterende, at jeg ikke bare kan afgøre den kamp her. Nu er det vores 6. VL-kamp, ikke? Har vi virkelig mødt? Fandt der ikke samtlige kampe, tror jeg. Nice, flot mål, Llorente. Og lille gulv fra Neymar også. Is. Neymar, endnu en kasse. Hold kæft, han laver mange mål, Neymar, mand. Guld! Darwin Nunez, 2-0. Hvorfor får vi ikke tidlige rage quits? Åh, Kyle, jeg havde lige glemt, du er dårlig til at aflevere. Nøj, et mål, det havde været. Hvorfor scorer jeg ikke bare? I stedet for, at det hele skal være så sejt, Lasse. Så har vi bare en kamp i stedet. I stedet for, for satan. Og det er derfor, at jeg ikke får rage quit scooter. Der skal den være. Hvad er det, der foregår, venner? Ja. Der var den. Taliska jubelsind. Jubelsind. Vi skal huske det. Afsted. Den er til jer derude. Haters. Bro. Bro har skiftet Lukaku ind. Der var den, Taliska. Hvad har du til mig? Tastikken, Araujo, Saliba, Guardiol på venstrebakken. Okay, han er altså lidt for langsom til at spille bak. Har du fået lavet et nyt hold? Jeg ændrede faktisk kun på én position. Det er det, jeg har gjort. Og jeg spiller 4-3-2. Free win! Eller hvad? Jo, free win! Klasse, mand! Så har vi også prøvet på det i den uge her. Nå, Larizone, IF. Hvad har du? Donna. Klaus Koklang. Okay. Okay, jeg skal passe på Benzema og Gianni. Dem har jeg haft lidt problemer med, synes jeg. OK, god bold. Bang! Den går sgu ind. Det er altså nogle mærkelige vinkler, man brænder fra, og nogle mærkelige vinkler, de scorer på. Det var... Der ville jeg have gættet på, den ikke gik ind. Nærmest det er de værste mål, man overhovedet kan forestille sig, ikke? Så... Klasse Neymar, man. En lille ballwood scoop. Og Neymar. Stensikker 3-1. Og der var han igen. Taliska. 4-1. Så tror jeg, han er done. Nej. Hvor er det random. Nice, Bono, man. Indom. Yes, Neymar. Rød timet, men det er lige meget, fordi han rykker forkert. Come on. Nej. Okay, hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre så. Jeg synes, at det er grimt. Okay, og når vi nu snakker om grimme ting, ikke? Så prøv lige at kigge det mål der. 180 graders venstrebenskud. Hey, kæft en kamp den her, mand. Hvad siger I til jer? Der er fandme højt tempo. Straffe igen. Hop. Til gengæld så synes jeg, jeg er virkelig blevet god til at forsvare.
Bum. 4-1, let's go. Nå, 10-0 slutter vi på i dag, det synes jeg sgu det er fint. Og det var altså alt for den her Road to Glory episode, venner. Husk selvfølgelig i næste episode, der kan I se de sidste 10 kampe af VL, og jeg lover jer, at der er nogle sindssyge kampe iblandt, så den håber jeg virkelig, I vil se. Hvis I stadig nyder serien, smid lige et kæmpe stort like, specielt hvis du har set her til slutningen, så er det altså fordi, du godt kan lide den. Subscribe til kanalen, hvis du endnu ikke har gjort det, og ellers så ses vi altså bare i næste video.